En anden ting, det er, at når man i gamle dage, når vi gik ud og travede bag en kære eller noget, så sang vi. Og til tropsmøderne, hver eneste gang, så sang vi 3-4 sange, og drengene, de kendte de forskellige sange, og sørgede vi for at lære nogle nye. Og det er altså meget, meget vigtigt, at man synger, fordi det skaber et sammenhold. Det sammenhold, det ser vi jo også jo en menighed i dag. Problemet er jo, når menigheden der, og det er sammen med spejderne, vi har piger med, det er, at man ikke er i for højt toneleje. I stedet for skal man altså sørge for at sige og så starte en 2-3 trin ned, således at drengene kan være med og ikke sidder der og fletter knæ, når de ikke kan være med på grund af de høje toner, pigerne synger. Så jeg vil sige til alle ledere, husk nu at gå, når I synger, og starte på en lavere trin, end I gør i dag. Så får I mange flere med til at synge. Sangen, det skaber sammenhold. Det har jeg mange erfaringer for, og gennem årene, og vi sang meget, havde altid sangbogen med i lommen. Drengene kendte også flere sange udenad, tropsangen, som der også var, den kunne vi udenad selvfølgelig, så den sang vi, når vi travede ud af et eller andet, eller når vi sad om bålet.